Så kalder den, jeg dør. Ej, undskyld, skat. Jesus Christ. Skal jeg så sådan her på? Ja, du skal lige gå væk, faktisk. Rigtig hjertelig velkommen til den her video. Jeg skal i dag lave en video, jeg har set rigtig mange andre på dansk YouTube har lavet, og jeg er faktisk stærkt inspireret af min YouTube-veninde Mia Friis. Hun lavede nemlig sådan en grænseoverskridende spørgsmål. Hun legnede 5 shots op, som ligesom var hendes livliner. Jeg har legnet 5 klatter wasabi. Jeg har legnet 5 klatter wasabi op, for hvis der er noget, jeg virkelig hader, så er det wasabi. Og jeg spurgte jer inde på Instagram her i går, om I ikke... Det var da utroligt. Jeg spurgte jer inde på Instagram i går, om I ikke ville stille mig nogle grænseoverskridende spørgsmål. Futte har udvalgt 10 af de spørgsmål, I stillede mig, sådan, så vi ligesom sørgede for, at jeg ikke snod og ikke tog nogen, jeg gerne ville svare på. Og så fungerer det faktisk sådan, at jeg læser spørgsmålene højt, og hvis jeg vil svare på dem, så er det fint. Hvis jeg ikke vil svare på dem, så skal jeg tage et stykke wasabi her, og jeg har altså 5 livliner og 10 spørgsmål i alt, uanset hvad, så skal jeg svare på 5 af dem. Så jeg tænker sådan set bare, at vi skal komme i gang, og så er jeg rigtig spændt på både, hvad for nogle spørgsmål, jeg stiller mig, og hvad for nogle min kæreste har udvalgt. Det første, det er, hvad er det værste, du nogensinde har gjort? Jeg tror, det var dengang, at jeg som barn rev min lillebrors ryg så meget til blod, så han faktisk stadigvæk har rivemærker. Han har stadigvæk ar på ryggen efter det. Så hver gang jeg ser på hans ryg, så kommer jeg til at tænke på, hvor dårlig samvittighed jeg har over at give ham de ar. Det tror jeg, at det må være noget af det værste. Det er det første, der lige slår mig. Næste spørgsmål. Har du nogensinde stjålet noget? Hvis ja, hvad har du så stjålet? Jeg har ved flere lejligheder taget kuglepinden fra mit arbejde i Fitness World. Og jeg er ikke særlig stolt af at indrømme det her, og jeg kommer til at lyde mega grønlænderagtig, men jeg har også taget nogle pantflasker fra hvad hedder det, mit gamle arbejde. Fordi jeg samler pant indimellem, fordi det letter lidt på økonomien, og så har jeg taget nogle af dem fra mit arbejde. Ja. Så ja, det kan man vel godt sige, at jeg har stjålet. Det var i hvert fald med vilje og med fuld overlæg, så yes. Hvad er det mest specielle, slags det mest underlige sted, du nogensinde har haft sex? Det kan jeg ikke sige, jo. Ej, det kan jeg ikke sige. Selvfølgelig kan du da det. Vil du have hele dansk YouTube, skal vide det? Det er meget sjovt. Er det hele internet, der kan... Glem det. Men så skal du tage en, ja. Det er et meget personligt spørgsmål. Kommer der nogen, der er værre end det her? Okay, jamen jeg har haft sex på et toilet i et svensk storcenter. På et handicaptoilet, faktisk. Så. Hvor meget tjener du på YouTube? Det er egentlig ikke fordi, jeg synes, at sådan... Det er ikke fordi, jeg ikke sådan vil... Jeg har ikke skrevet under på nogen kontrakt om, at jeg ikke må sige noget som helst om det eller noget, men jeg tjener det, der svarer til et fritidsjob. Jeg har dog lidt den holdning, at... Altså for det første, så er min løn meget sådan svingende. Det kommer an på, hvor mange visninger man får osv. Og for det andet, så synes jeg, at økonomi er en enorm privat ting, og ikke en ting, jeg har lyst til at dele med internettet. Uanset om jeg så havde været, servicemedarbejder i en forretning, eller havde stået og solgt is nede ved havnen. Sådan, jeg tror stadigvæk ikke, jeg ville have delt, hvad jeg har tjent, fordi jeg synes, penge er sådan et meget ømt emne, og det er ikke noget, jeg har lyst til at snakke om. Så... Det kan jeg ikke. Ej. Så tager jeg det mindste stykke, så tager jeg det der. Vil du ikke åbne en max for mig, så den er klar? Skal jeg sluge den også? Ja, selvfølgelig. Ej, det er ej. Hvad er du, hvis den lukker for næsen? Ej, hvor er det ulækkert. Det kan jeg ikke. Er det ikke nok, man har haft det ind i munden? Jo, det siger vi da. Ej, for satan, man. Jeg forstår ikke folk, der kan sådan spise det egen frivillig. Hvis du var gravid med Futtes barn, ville du så beholde det? Oh.
jeg tror, uanset hvis barn jeg var gravid med, nu fulgte jo min kæreste, så selvfølgelig så ville jeg være gravid med hans barn, hvis jeg var gravid. Men sådan, jeg ved det ikke, fordi jeg er også bare 23 nu, jeg fylder 24 i år. Og det er bare biologisk set en ret god alder at få børn i, og jeg kan også godt mærke, sådan, ikke at jeg føler mig klar til at få børn overhovedet, og der er en masse ting, jeg gerne vil opleve først, men jeg kan godt mærke, at min livmor, den danser rigtig fint, når den ser en baby, eller jeg leger med en af mine venindes børn, eller sådan noget. Så sådan, mit indre biologiske ur vil sige ja. Og også fordi jeg har været igennem et sygdomsforløb, et anoreksiforløb, hvor jeg faktisk fik at vide af min læge, at det ikke var sikkert, at jeg nogensinde ville kunne få børn, og det ikke var sikkert, at min hormonbalance ville gå i sig selv igen. Og måske jeg ville være bange for, at sådan, at jeg, hvis jeg blev gravid, og så fik en abort, at jeg ikke ville kunne få børn igen. Men samtidig så føler jeg mig bare overhovedet ikke klar til at være mor på nogen måde. Altså sådan, fordi jeg kæmper med så meget, som jeg gør, og jeg bor på kollegeværelse, jeg har ikke noget sådan fast arbejde, og jeg tror, jeg bliver nødt til at sige nej, og ikke fordi, at jeg ikke vil være mor til fuldsbørn eller noget, men fordi sådan, jeg tror ikke, jeg vil kunne give, jeg ved det ikke, det er faktisk rigtig svært, men jeg tror ikke, jeg vil kunne give et barn den opvækst, jeg synes, det ville fortjene. Jeg tror, jeg vil føle mig for låst fast, og så vil jeg være bange for, at sådan, den negative følelse, jeg havde i kroppen over at være gravid, vil gå ud over sådan barnet og dens opvækst. Sådan, jeg vil gerne have, at mit barn skal føle sig ønsket, hvis jeg engang skal have et. Og det er jeg ikke sikker på, at barnet ville, hvis jeg fik et nu. Så nej, jeg vil nok ikke beholde barnet. Er Futte den bedste, du har været sammen med? Grænsen. Skat. Jeg synes, det er svært at sammenligne partnere, man har haft. Fordi sådan, der er forskel på at have sex med en, man overhovedet ikke kender og ikke har følelser for. Og så have sex med sin kæreste, som man jo elsker, forhåbentlig. Jeg synes ikke, man kan sammenligne på den måde. Og jeg har faktisk ikke lyst til at svare på spørgsmålet. Ej, hvor er du lækkert. Jeg gjorde det. Så er noget, jeg havde, så det fucking wasabi. Jeg forstår ikke folk, der spiser det frivilligt. Jeg forstår slet ikke. Jeg forstår også ikke, man skal sætte det sammen i sushi. Hvor mange gange har du haft sex, er der så en, der spørger. Og det ved jeg ikke. Altså, jeg har været seksuelt aktiv, siden jeg var 16. Det er snart 8 år, og det er ikke fordi, jeg sådan har sat en streg, hver gang jeg har haft sex. Puh, den nikker. Det har jeg altså ikke. Jeg ved det ikke. Jeg aner det ikke. Det gælder som et svar, for jeg ved det jo ikke. Altså, ja, jeg ved det ikke. Jeg tror ikke, der er nogen, der tæller, hver gang de har sex. Jeg tror ikke. Altså, fører man sådan en kalender? Det ved jeg ikke, om der er nogen, der gør. Jeg har i hvert fald ikke lige talt på, hvor mange gange jeg har sex. Så man tænker over, at jeg faktisk har været i sådan 4 langvarige forhold, og har haft sex med de kærester forholdsvis hjemligt, så altså, det kan jeg slet ikke til. Jeg aner det ikke. En del gange, i hvert fald. Hvorfor har vi ikke set din far i nogen af dine videoer? Jeg har svaret på det her spørgsmål så mange gange, og jeg har også lavet en hel video om det, som jeg kan linke ned i beskrivelsesboksen, hvis det er, fordi der forklarer jeg det meget mere i dybden. Men grunden til, at jeg ikke ser min far i mine videoer, er faktisk fordi, at jeg har ikke noget kontakt til ham. Han er alkoholiker og har valgt mig fra, efter at have stillet ham et ultimatum om, sådan, om han ville drikke, eller om han ville ses med mig, og så valgte han så at drikke. Så det er derfor, jeg ikke ser min far, og det er derfor, jeg ikke ser ham i mine videoer. Eneste YouTuber, hvis du ikke må sige Futte. Og du skriver hverken, om det skal være en kvindelig eller en mandlig YouTuber, og om han skal være dansk eller engelsk. Så jeg tænker, at jeg siger, der står ikke, at det skal være en dreng. Så jeg tror, at jeg går med, må man godt vælge flere? Skal det være én? Jeg går med mine veninder Mia, Mie, Erika, Sofie og Inki. Ja. Sidste spørgsmål er, hvorfor gider du ikke have sex før ægteskab, er der en, der spørger. Og jeg tror, at vedkommende har set mine spørgerunder på Instagram, hvor folk altid har det med at spørge, om mig og Futte har haft sex, hvor mange gange vi har sex, hvor ofte vi har sex osv. Og så svarer jeg altid, at jeg ikke har sex før ægteskab. Og det gør jeg sådan set, fordi jeg synes ikke, det rager folk.
hvorvidt vi har sex eller ej. Jeg synes, det er ikke, at der er noget galt med at vente med at have sex. Det synes jeg bare, man skal gøre, hvis det er det, man har det bedst med. Men jeg synes, det er lidt sjovt, at folk ikke kan tænke sig til det selv. Fuld af 21, jeg er 23, vi har været sammen i snart et år. Altså, det er en joke. Altså, jeg har haft sex før ægteskab. Ikke for at træde nogen kristne over tæerne, eller noget som helst, men det er en joke. Så, ej, det brænder hele mit bryst nu. Men det var sådan set alt for den her video. Jeg håber, at I lærte mig bedre at kende, og jeg håber, at I nød synet af mig, der var ved at blive kvalt i WhatsApp. Nu skal jeg ud og brække mig, tror jeg. Og så vil jeg sige tusind tak for alle spørgsmålene. Husk at følge mig på Instagram. Den kommer til at stå lige her. Det er der, hvor jeg ofte sådan delagtiggør jer i mine videoer. Det er der, hvor I kan få lov til ligesom at have en indflydelse på, hvad det er for noget indhold, jeg kommer til at lave. Skriv endelig noget i kommentarfeltet, hvis der er en eller anden video, der I tænker, det kunne være mega sjovt, hvis du lavede den. Og så husk at like, og husk at subscribe, og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Hej hej!